så altså velkommen tilbage til Silunka, hvor at, ja, det står i græslåningens tegn, fordi derovre, så står der med en græslåmaskine. Der står en, sådan en til at samle høet med, og så står der, eller til at samle græsset med, og så står der en, en ballepresser og en, en rapper. Men jeg skal lige have testet det, jeg snakkede om sidste gang med, om man egentlig kunne tjene en god portion penge ved lige at sælge nogle høns. Ja, det er jo ikke lige, fordi priserne er så gode, men til gengæld, så skal vi have solgt nogle høns, fordi at der er ikke plads til, der kan komme flere, og ja, nu skal vi jo lige, ja, nå, det kan jeg ikke. Nå, ej, det er da den forkerte del, jeg skal over i den anden del, jeg skal herover på den anden side. Det er jo, jeg er jo ved at købe en høn der, det kan jeg jo ikke, sådan der, og så, der kan vi sælge 10. Men er det dem, der er mindst? Fordi det, jeg skal jo helst, det, de der, de er ikke kønsmodende endnu, kan jeg se. Så er det nok ikke dem, jeg skal have solgt. Så er det nok de andre, jeg skal have solgt. For der skulle gerne blive ved med at komme. Ja. Sådan der. Ej, det er dem, der jeg skal have solgt. Fordi det er dem, der, det er dem, der ikke er kønsmodende, jeg skal blive, jeg skal sælge. Og det tjente vi så hele 200 euro på. Det var godt nok mange penge. Det var lige, hvad vi skulle bruge til at betale vores gæld med. Ej, det var det så ikke, så vi satte sig på, at vi kommer til at tjene en masse penge med den der græslåningsopgave. Selvom det er jo på en af de små marker, de der små marker helt ned i, nej, helt op i toppen af mappet. Nej, det må være, måske lige helt over i, når man ser mappet, så helt over i venstre side. Må det vel være. I hvert fald de der små marker nede på den anden side af byen, hvor vi har været før. Seton, hvor i alverden er den henne? Har jeg haft brugt den til noget, eller var der, jo, var der ikke? Nej, den var der ikke derinde, var den der? Eller hvad? Hvad? Hvor i alverden har jeg haft stillet den henne? Man kunne selvfølgelig bare tage pen til den, men det ville heller ikke være sjovt. Har jeg sat den her op? Nej, det har jeg ikke. Hvor i alverden er den henne? Den var da ikke nede i laden hernede, var den der? Nej. Hvor i alverden er den? Ah, men for pokker da. Den stod jo, den står jo herovre på parkeringspladsen, hvor jeg satte den sidste gang jo. Jeg har jo selvfølgelig ikke ryddet op efter mig, siden sidst jeg var herinde. Ja, der var den. Lige præcis, der var den. Ja, for jeg tog jo bare den her opgave med det samme, jeg hoppede, og så hoppede jeg ud og spillede med det samme, så selvfølgelig har jeg ikke fjernet den. Men ja, vi skal køre finde varer jo i dag, og jeg starter lige med at tage græslåmaskinen med. Der er kopholder i, det er jo så har den bestået de helt store tests. Men vi har en græslåmaskine til at have på foran, og så har vi en sideforskudt en til bagved. Så det vil så sige, at det kommer til at gå nok ikke lige så stærkt, som det gjorde i gårsdagens afsnit af Somerset Farm, hvor jeg kørte den der sådan, selvkørende en. Den var hyggelig. Men man ikke godt, det kan lade sig gøre. Så det værste ved den her opgave, det er jo, at jeg kommer til at skal køre frem og tilbage hele tiden og hente nogle ting. Og så vil de jo så gerne have, at jeg skal bruge de der sådan, det er jo ikke engang spyd, men de der sådan, mærkelige nogen, jeg har kastet med engang. Til at samle baller med, men der tænker jeg umiddelbart, at vi finder på en anden løsning. Om det så er, at jeg skal låne en self-loader, eller hvad det er, jeg skal. Det er jo så lige det. Eller, ej, ved I hvad? Jeg kunne da sådan set egentlig bare hente det. Lige til den opgave, så kunne jeg jo godt hente Fjert Argren, og så skal vi lige se, om det er den mark der. Det kunne det godt være. Det var det vist. Men lige til den opgave her, der kunne jeg godt hente Fjert Argren, og så grabbe dem, og så læse det op på, på den lille, den vogn, jeg har lavet om til at kan have paller på og sådan noget. Den kan jeg jo godt have baller på, så det kunne man jo sådan set egentlig godt gøre. Og nu prøver vi lige at få det til at starte ordentligt. Havde jeg glemt at sætte? Ja, det havde jeg. Sådan der, så burde den kunne køre, så her, så her om bagved. Sådan der, så burde den også kunne køre. Og så starter vi lige foran først. Det er det værste ved det her setup, hvis man i hvert fald gerne vil køre ordentligt. Det er, at så skal du starte og stoppe dem hele tiden. Og det kan godt blive noget rod, men nu må vi se, om ikke det her det dur. Det tror jeg nu nok, det skal gøre.
Men ja, jeg tænker, der kommer en timelapse af det her. Den første af dagens to timelapse, fordi der er nogle af tingene, der egner sig mere til at lave en timelapse med end en andet. Så er jeg færdig med at slå græsset, eller næsten. Jeg er i hvert fald gået over til kun at køre med, med den forreste græsslåmaskine tændt, fordi at, det der bagved der, den er sådan set egentlig lige præcis som den nu skal være. Så den behøver jeg ikke rigtig at, den behøver jeg ikke rigtig bruge. Men ja, sådan der. Og så gælder det sådan set egentlig, at jeg bare kommer om at komme tilbage og så hente nogle af de andre ting, vi sådan ligesom skal bruge. Det næste, vi skal bruge, det må jo være det må være den, der samler det. Og så tænker jeg faktisk, at jeg tager den med foran, og så tager jeg ballepresseren med, med bagved, og så må vi så få det til at at gå op i en højere enhed. Så sætter jeg bare tingene, når vi nu kommer tilbage, eller når jeg nu kommer derned, så sætter jeg ballepresseren, og så sætter jeg den her græssamler om foran. Og så klarer vi det på den måde. Og så når jeg så er færdig med at samle det, så bytter jeg rundt, og så sætter jeg, ballepresseren på bagved igen. Jeg sparer i virkeligheden en køretur ved at gøre det her. Og det er jo sådan set egentlig meget fint. Det er den eneste i gangen, hvor jeg rent faktisk har mulighed for at spare en køretur. Jeg overvejede faktisk også. Men jeg har bare en fornemmelse af, at det aldrig rigtig dur sådan helt vildt rigtigt. Når jeg har brugt det for eksempel til roleplays og sådan noget, at jeg er sikker på, at hvis jeg nu bad en af mine egne traktorer om at komme ned med rapperen, jamen så den ville sidde fast på et eller andet tidspunkt, og det kan jeg ikke rigtig se nogen mening med, så derfor så gør vi det på den her måde. Men ja, nu jeg kommer herned, og så kører vi lige herind, og så parkerer vi lige ballepresseren her, så kommer den ikke til at stå i vejen. Dibidup, og så dubidup. Sådan der. Og nu fik jeg lige en idé. Ej, vel. Ej. Jo, ved. Det. Jo, det gjorde jeg. Jeg fik en idé. Det her, det er en serie, hvor man godt må være lidt tosset en gang imellem. Så skulle man egentlig ikke prøve at se, om jeg kan finde ud af at bakke rundt med den her. Det tænker jeg sådan set egentlig. Så havde det været optimalt at have den der, sådan, hvad hedder den, de valtre der, hvor man har flere sæder og sådan noget. Eller har sådan, så man kan dreje det. Men det har jeg godt nok ikke. Men vi prøver da selv, om vi kan gøre det med den her finder og klare det hele bagfra.
ja, nu snød jeg godt nok og så det helt udefra. Det er jo på en måde snud i den her samling. Men jeg synes faktisk, det er gået rimelig godt. Der er lige ganske få steder, hvor der stadigvæk ligger noget ude i midten, men altså herregud. Som for eksempel der, men det skal vi nok kunne forklare, men ja, det er det gik altså overraskende godt det her, det er vi bare nødt til at erkende. Så så skriver vi lige det på, at jeg også kan finde ud af at komme og bakke rundt og samle græs sammen. Men ja, nu skal vi så have presset ballerne, og det bliver så til rundballer. Men heldigvis den her mark, den ser ikke ud til at være helt vildt ujævn, så det vil så sige, at de burde blive liggende. Og nu siger den så til mig, jamen du ejer ikke det her område, og nej, det gør jeg ikke. Men jeg har taget adgang til det her område, så der burde vi godt kunne komme til at presse nogle baller, og det kan vi så godt. Altså den her ballepresser, det var den, blandt andet den, jeg havde inde på Erlingard. Det var altså også et godt med at spille på. Jeg har overvejet på, om vi skulle gøre det igen. Problemet er bare, at jeg synes ikke helt Farmingsnet 22 udgaven af Erlingard, det er lige så hyggeligt som den originale Erlingard, hvis man kan sige det sådan. Men det kan jo være, fordi jeg har fået spillet for meget på det. Nu mangler jeg lige en lille bitte chat her, og så skal jeg have læst den sidste ball af. Og så skal vi ned og hente den her sådan, så wrapper, sådan, så vi kan få pakket ballerne ind i plastik, sådan, så de kan blive fermenteret og blive til en salage til dem, der nu engang skal have det. Sådan der, så skal vi se, om vi kan læse af. Hvad? Jeg burde da godt kunne læse den af. Det er derfor, den bipper. Det er der et tegn på, at jeg godt kan læse af, er det ikke det? Den skal ikke være 100% skatten. Nej, det skal den simpelthen bare ikke. Fordi så er der jo en seriøs risiko for, at der er ikke nogen knap, der siger det. Hvis den skal... Det er simpelthen bare løgn. Altså, der er en seriøs risiko for, at den her, den ikke kan komme ud. Og hvis ikke den kan det, så skal det nok lige præcis passe med, at det er den, jeg mangler for at kunne, klare opgaven. Det er godt nok noget møg, men der er jo ikke rigtig nok at ved det, så man må gå ud fra, at der var rigeligt med baller, eller rigeligt med græs til at klare opgaven, sådan, så det ikke er det her, der kommer de her 3.000 eller andet. Den er godt nok tæt på at kunne komme ud. Nej, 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 nej. Hvis det her, det simpelthen er den, er det, der skal til, for at man ikke kan klare opgaven, så er det simpelthen ikke til at bære. Det er det simpelthen ikke. Så, men nu er jeg kommet tilbage, og så skal vi lige have sat de her ting her, og så skal jeg have fat i rapperen, eller balleindpakkeren, som man nok kan kalde den, og så skal vi have pakket de ballerne ind, sådan, så vi kan komme til og ja, sådan, så vi kan komme til og få samlet dem op bagefter, og så få dem solgt. Altså selve opgaven giver jo 5.400 euro, tror jeg nok der. Og så håber jeg jo på, at der er noget ekstra, sådan, så det ekstra, det er ikke bare var den balle, der nu ikke kan komme ud af maskinen der. Jeg kan godt sige, at hvis det er det, så kører jeg nemlig over slår, så kører jeg over slår mit eget græs, og så laver jeg en balle ud af det, som der kan komme med i den her opgave her. Men ja, så kom jeg herned og skal til at pakke ballerne ind, og der har jeg jo en lille idé, hvis det kan lade sig gøre. Det er ikke sikkert, det kan lade sig gøre. Jeg ved ikke, hvor god mine skills de er. Men jeg vil jo egentlig gerne have ballerne sat sådan 2 og 2. Fordi så passer det lige med, når jeg kommer med Fjert Akrin. Jamen, så kan jeg jo sådan set egentlig komme hen og tage fat i dem. 2 og 2. Og løfte dem op på marken. Eller op på vognen. Men jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre, for nu skal vi se, om det allerede går i vasken her. Fordi jeg skal jo selvfølgelig holde med den perfekte afstand, sådan, så jeg ikke kommer til at skubbe for meget til den anden balle. Sådan, så de ligger sig op af hinanden. Jamen, det gik vist egentlig fint nok, tænker jeg.
Og det er fortsat faktisk med at gå fint nok, så de ligger alle ballerne ligger to og to dernede. Og jeg har været tilbage for at hente Fjall Agrin. Det tog nemlig lige, altså, det trækker ud med den her video. Ikke sådan, ikke fordi der er sådan, at det tog lang tid at optage eller noget, men fordi det tager lang tid, når man egentlig gerne vil vise en del af alle processerne. Så derfor så sprang jeg lige tilbage til, at, og der var båndstrømmer på, sådan. Så derfor sprang jeg lige tilbage til, at jeg hentede Fjall Agrin, sådan så at, vi kan komme ned for at få samlet de her op. Og nej, det er ikke realistisk at gøre det med sådan et par. Spyd, der er jo egentlig beregnet til at tage paller op med, men nu er det altså bare lige sådan, vi gør, fordi at jeg har ikke noget ballespyd, og jeg har sådan set heller ikke rigtig råd til at købe det, når jeg også skal betale min gæld tilbage. Og på gælden, så har jeg så taget en beslutning, at næste gang, der har jeg fået spolet tilpas meget frem, sådan så vi kan komme til at høste. Og jeg kan så godt afsløre nu, at alle mine tre marker jo egentlig er klar til at blive høstet. Så derfor så starter vi selvfølgelig med havren og rapsmarken. De to marker, jeg kan høste med majtasker. Og så ugen efter igen, der tager vi så rødbedemarken. Den blev lidt hurtigere klar, end jeg lige havde regnet med. Eller det gjorde den måske en gang. Men det var faktisk rapsmarken, der blev langsommere klar end jeg havde regnet med, så jeg er sådan set egentlig kommet 3 måneder frem. Det var ikke helt meningen, men ja. Jeg var gået i gang med at gøre klar til, at vi skulle spole frem til høst, og så er det sådan, som det er. Så det kommer vi til at gøre næste gang, og det skulle i hvert fald gerne betyde, at den her gæld, vi nu har, den stopper med at eksistere. Men ja, nu skal vi lige have dem her til at blive på vognen, og nej. Nå. Jeg stopper lige kameraet, så må vi få fikset det her. Og nu tænker I nok, han stopper kameraet, og så har han været i gang med at bruge Strong Farmer. Og der tænker I fuldstændig korrekt til én balle, fordi jeg har nemlig brugt det til den balle, I så der væltede, fordi at, jeg har ikke rejst den op eller noget. Den ligger stadigvæk på vognen, men den gik ind. Det er den her bug, der er en gang imellem. Hvis du først har lagt noget på en vogn, f.eks. en balle, så er der nogle gange, at det gør sådan, at så kan du ikke bevæge den, når du ligger på vognen. På nogle måder så er det ganske smart, på andre måder så er det bare ikke særlig optimalt, og lige i den her sammenhæng, der var det ikke optimalt. Så ja, jeg har haft brugt Strong Farmer til at løfte vognen, eller til at løfte ballen, og så skubbe den hen, sådan så jeg kunne have den anden balle, som så opvæltede, til at være der. Og så resten af ballerne, dem har jeg selv lagt op, så derfor så ser det så grimt ud, men derfor så burde det så vise, at det rent faktisk er noget, jeg selv har gjort, og jeg ikke har brugt Strong Farmer mere end til det, jeg lige har afsløret. Og ved I hvad? Hvis jeg så havde det, så er det sådan set egentlig også bare en ikke særlig realistisk. Det er ikke en 100% realistisk serie. Det er i Somerset Farm, vi ruller den slags. Men ja. Den sidste balle, den tager vi bare på foran her, og så kører vi ned til Grøntorvet, ja. Og sælger de her sådan baller, så skal det blive spændende at se, hvor mange penge vi får ud af det. Så er jeg næsten hernede ved i Grøntorvet, og det bliver godt nok spændende at se, hvor mange, jeg får i hvert fald de der 5.000 ud af det. Og det betyder jo så, at jeg rent faktisk kan komme til at betale de der 10.000, jeg skal i dag. Men jeg satte jo altså på, at jeg får en lille ekstra bonus, sådan så vi har lidt flere penge at gøre med, fordi ja. Jeg ville også være ked af, at kontoen den skulle helt ned, men det kommer den jo så automatisk, hvis det er sådan, at vi ikke får ret meget for det her, fordi at hvis jeg ikke kan betale i dag, så næste gang jeg så skal betale, eller ja, næste gang jeg så filmer, det er så op til høst, så det går nok, der skal jeg jo betale det hele tilbage. Lige meget hvad. Så det må gå, som det går, men vi begynder allerede at få bonus der. Så har vi klaret opgaven, og det er jo sådan set egentlig mega dejligt. Så kan vi gå ind og hæve pengene for opgaven. Det var de her, ja, jeg mener, det er 5.400 eller noget i den stil. Sådan der. Ja, det passer meget godt. Sådan der. Og så kan vi lige gå ned og så betale de her sådan,
10.000 tilbage. Så begynder vi snart at kunne se enden på det hele. Sådan der. Ja tak. Og så er det tilbage til gården lige at vaske maskinerne. Og så vil jeg gerne begynde at sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I vil se med i mine andre videoer. Husk, der kommer YouTube Simulator 2 i morgen. Så kommer der I Have med Kim på onsdag. Og så vender jeg tilbage med Farming Simulator videoerne igen i weekenden, hvor der jo kommer Somerset Farm på lørdag. Og så kommer der endnu et afsnit herinde fra Silunka igen på søndag. Men ja, tusind tak, fordi I så med. Og husk, at det som tid ganske fantastisk. Hej hej!